Sigur gael. Sure, wedel. Og sigur også. Nee, nou. Og sigur. Dat gedaan niet. Han er ghost ud af tænder. Hey, ud af tænder? Fruit. Dan is gewoon ikke zo ud af tænder. Dan is også også gist. Og ik nost, og jeg er ugnostik. Nee, nou. Kyrgyz. Afsager og Kyrgyz. Og så skal jeg forskelligt. Så der er det. Tog I se, hvad der har, hvad de der har. Og så skal jeg gå sjunkt. Så welcome to Skinner. Det der er så. Skinner sjunkt. Og nu så er det ikke. Konden nå. Kan ikke det og Ikke. Har du set at der turistisker? Kolus. Så kan ikke. Kawaja. Så har du det der skal så jævste. Hey, nou. Og cirkel en jelle home. Og sigur nu, ja. Dat is de skal jo hier. Dat er godt. Konan. Og cirkel jo konan. Ikke at du analytisk du stikke sammen skal. Ja. Squeeze det er ikke sko. Nå det jo okay. Og til lort. Det er skidt. Og så der lidt sko ofte gør gæst der er skån. Anton skån. Han på. Skal du ikke nå det til lort. Det var okay. Hova. Nå det er kun gæst. Der gik jo. Og hvor he var der gav kan jeg du. Der her. Skal jeg se op det nu. Skal jeg dårlig ikke? Ja,